5 valg. 5 valg af mig. Den Safa. Gangster Safa, der er fucking ude på gaden. Har sin fucking hash her. Står sådan der, mens folk spørger. Safa, kan ikke lige låne en klump fra dig, så er det fucking mig, der står bare sådan der. Fuck mener du, man? De fuck svans. Har ikke sagt til dig, fucking chica, lad en fucking stikker dig flad, man. Har sagt til dig, skal fucking ikke låne den mere, man. Gå fucking skaffe penge, hvis du vil gerne have hash. Eller den muslimske Safa, det her Safa. Der sidder, beder for sin Gud, beder 5 gange om dagen. Vær den gode muslim. Gå ud af det system fra Danmark. Tænk på sit land, tænk på Afghanistan, Palæstina, hed Israel, hed fucking USA. Så der kun tænker på sin Gud. Gå ud på gaden. Læs Koran. Eller det her Safa, danske Safa. Der sidder og spiser sin mad, kartofler. Køber med sin dame, hun siger, skat, jamen Peter kommer lige om lidt. Så er det bare mig, der sidder sådan der chill ligesom en svans. Jamen han kommer bare ind, skat. Eller det her Safa. Danselærer. Har sin egen skole. Danser med børn. Får hende til at blive glad. Optræde en eller anden kulturdag eller sådan noget, hvor familie kommer over til mig. Giver mig den smil. Tusind tak, fordi du har lært mine børn at danse og sådan noget. Så er det bare mig, der er chill stolt over for mig selv. Giver ham en kram. Eller ham der Safa, det her. Stiv, drikker, ryger, sniffer, knipper piger højre og venstre. Hver en pige, han ser, han knipper hende næste dag. Han kender hende en gang. Han ved ikke, hvad hun hedder. Han knipper bare højre og venstre. Danselærer. Jeg vil ønske, jeg kunne. Men jeg har ikke 9. klasse eksamen. Alt for svært. Gangster. Jeg er nødt til at have min respekt ude på gaden. Det vil jeg altid holde på. 5 valg. Ikke nogen mennesker kan hjælpe mig fremad. Hvad en muslim skal, det kan jeg ikke. Jeg drikker. Hvad en god dansk, det kan jeg ikke. Jeg har ikke sprog. Eneste. Gangsters, det er den eneste, jeg tager.